Impressive, hva'? Jeg er lige kommet hjem ud fra skoven. Jeg er ude og hente brænde. Jeg elsker at være i skoven og hente brænde. Og så skulle hjem og kløve det sammen med Babbitt. Og her får du mine 3 bedste tips til at kløve brænde. Tip nummer 1, det er altid at bruge en kløveøkse. Hvis du kigger på de her 2 økser, kan du godt se, at det her det er en traditionel skovøkse. Og kløveøksens hoved, flækøksen, som den også hedder, det er meget mere kileformet. Så når jeg slynger den, svinger den ned i kævlen, så splintrer den lige med det samme. Tip nummer 2. Det er vigtigt der, hvor du kløver brænde, at du har et helt plant underlag at stå på og arbejde, så ikke du snubler over noget, og der er plads omkring dig. Og så skal din blok, som du hugger fra, være en forholdsvis ny blok, og den skal selvfølgelig være helt lige, så kævlerne ikke vipper, når du skal til at kløve. Tip nummer 3. Work smart, not hard. Kig på dine stykker træ og se, hvorledes de faktisk allerede er begyndt at flække. Det her det er et stykke asketræ. Det har ligget og tørret i skoven længe, så der er sprækkerne ret tydelige. Så når jeg skal flække den her, så flækker jeg naturligvis ude i kanten i sprækken, så springer det fra hinanden. Kigger jeg på det her stykke birketræ, som jo lige er blevet skåret op, så kan jeg faktisk også allerede begynde at ane, at der er kommet en sprække. Jeg kløver aldrig inde i midten af stammen, men ude i kanten. Og da den her sprække, den løber den her vej her, så kløver jeg herude, og så springer stykkerne fra hinanden. Her til sidst får I lige et ekstra tip, fordi hvordan ved man, hvornår mit brænde er klar til at komme ind i brændeovnen? Det gør du ved, at du tager 2 stykker og lige slår mod hinanden. Kommer der sådan en skarp lyd, så er det tørt nok og klar til at komme ind i brændeovnen. Hvorimod, hvis det har sådan en lidt mørk dump, så er det altså ikke klar, og så skal det ligge og tørre. Men jeg er jo heldigvis kun ved at lave brænde til næste vinter, så det her skal ligge og tørre hele sommeren. Herfra er der kun at sige held og lykke med brændekløvningen. Pas godt på jer selv. Vi ses.